Vækkeuret ringede. Udenfor er det stadig mørkt, men der er allerede noget nyt i luften. Jeg greb mit kamera og drone og gik ud i den kølige morgenluft. Verden var stille. Himlen stadig mørk, kun en tynd orange linje i horisonten. Det var et tegn på en ny begyndelse. Et tegn på, at en ny dag var på vej i Guerrero Negro. Et sted, der føles som verdens ende. Jeg sendte min drone op i himlen, og udsigten var bare utrolig. På den ene side var det store Stillehav. På den anden side var Vizcaíno-ørkenen. Og midt imellem var Guerrero Negro, et sted, hvor vand og sand mødes i perfekt harmoni. Det var som Hollands smukke marker, men helt anderledes. Fra oven så vi byens huse og saltsøerne. Store lyserøde, hvide og blå former som tulipanmarker, men lavet af salt. Solen stod op, og verden vågnede. Dette er ikke bare et sted, dette er et sted, hvor menneske, industri og natur mødes. Dette er et harmonisk samarbejde mellem menneske og natur, som vi ser i vores arbejde med deltaget. Da solen stod op, blev ørkenen gylden, havet glimtede og saltsøerne strålede. Alt var fyldt med lys. Livet var overalt. Derfor vågnede vi så tidligt for at se verden på en ny måde, for at se, hvordan havet, ørkenen, byen og saltet mødes. Det var det perfekte sted, den perfekte morgen. En ny dag var lige begyndt. Guerrero Negro er virkelig et helt særligt sted. Så snart du kommer hertil, mærker du med det samme dens skønhed. Dette er ikke et almindeligt turiststed. Her er ingen luksushoteller eller dyre forlystelser. Dette er en by, hvor folk bor og arbejder. Du står lige nu på den 28. nordlige breddegrad, som adskiller Baja California og Baja California Sur. Kort sagt er dette en grænse ved verdens ende. Efter timers kørsel gennem ørkenen dukker denne by op, som om den er vokset ud af ingenting. Mod vest ligger Stillehavet. Her er vinden din bedste ven. Vinden skaber klitter, og havbrisen bringer friskhed. Folk går mod vinden, og om natten hører du den hviske. Dette er Baja California Norte, et enormt, uforudsigeligt og barskt område. Her afhænger alt af naturen. Bygningerne er enkle og funktionelle, bygget til at modstå den stærke sol og vind. Gaderne er brede, himlen er uendelig. Om natten vil du se utallige stjerner. De lokale lever i harmoni med landet og havet. De kender bølgerne, årstiderne og hvalernes ankomst. Deres liv er dybt forbundet med naturen. Selvom Guerrero Negro ikke er en luksuriøs by, tilbyder den en autentisk oplevelse. Folk kommer her for at finde fred og en anderledes livsstil i dette unikke grænseområde. Disse saltværker er hjertet af Guerrero Negro. Vidste du, at dette er den største saltproduktion i verden? Da jeg var her, var det uforglemmeligt. Disse saltbassiner strækker sig langt, så langt øjet rækker, og det er utroligt, at det hele er menneskeskabt. Hver sø har sin egen farve fra grøn til mørkerød og lila, afhængigt af saltets fase. Det er som en kunstners palet, farver du ikke ofte ser i Norge. Havvandet pumpes herind, og solen og vinden gør deres arbejde, som i en perfekt koordineret dans. Mens vandet fordamper, øges saltkoncentrationen, og alger og bakterier skaber disse smukke farver. Dette er et sandt mesterværk fra naturen. Vandet strømmer fra den ene sø til den anden og bliver mere og mere salt, indtil det når krystalliseringssøen. Dette er en sand rejse for saltet. Der forsvinder vandet og efterlader en enorm hvid saltørken, der skinner som en skat under solen. I denne hvide ørken bevæger enorme maskiner sig rundt og samler saltet. Det er som en dans af maskiner, ligesom dem vi ser i de norske fjorde. Selvom dette er en stor industriel produktion, er saltet, der produceres her, meget rent og naturligt. Jeg stod ved siden af disse saltbjerge og indså, at det salt, vi bruger til madlavning hver dag, kommer lige herfra. Salt er ikke kun et krydderi, det er en historie om havet, solen og menneskelig indsats. At se alt dette med egne øjne er en helt særlig oplevelse. Dette er en sand hyldest til naturen og teknologien. Her i Guerrero Negro begynder arbejdet allerede før solen står op. Lastbilerne kører, dørene lukkes, og saltarbejderne er klar til at gå i gang. De starter tidligt, før himlen begynder at lysne. De samles foran hovedindgangen, drikker kaffe og yoga. De har et unikt venskab og stolthed. Deres arbejde er meget hårdt. De skal betjene store maskiner, køre enorme lastbiler på saltsletterne og vedligeholde industrielle pumper. Solen bager, vinden er stærk, og saltstøv er altid i luften. Men på trods af det, er de tydeligvis stolte af deres arbejde. Mange af dem har arbejdet her i flere generationer. Disse saltværker er ikke bare et sted at arbejde. Det er en kultur, en arv, der er gået i arv fra generation til generation.
Samarbejde og tillid er meget vigtigt her, og sikkerhed er altid den højeste prioritet. De er ikke bare kolleger, de er familie. Når man ser dem arbejde, forstår man hele processen dybt. Det handler ikke kun om sol og hav, det handler om menneskelig opfindsomhed og dedikation. De er Guerrero Negros usynlige helte, eller som man siger, jordens salt. Lige ved siden af saltsøerne finder vi Hoyo de Libre-lagunen. Det er et helt særligt sted. Hvert år i et par måneder kommer gråhvalerne hertil for at hvile sig. De rejser tusindvis af kilometer fra Nordpolen. Det er en stor rejse, et rigtigt eventyr. Hvorfor kommer de hertil? Fordi de er sikkert her. Det er som et varmt og trygt hjem for dem. Her føder de drægtige hvaler. Her er det sikkert for rovdyr og storme. Det er som en sikker legeplads for hvalbabyer. De bliver født og lærer her. Hvalmødrene lærer deres unger at svømme og leve. Det er som en undervandsskole. Du kan komme ombord på en lille båd, slukke motoren og bare flyde. Sådan en stilhed er sjælden på havet. Og du vil høre lyde. Lyden af hvaler, der trækker vejret. Lyden af vand, der kommer ud af deres næsebor. Det er som om naturen taler til dig. På deres store grå rygge sidder der ruer. Deres hud er som et skattekort, fuld af historier. Disse hvaler er meget nysgerrige. De kommer ofte tæt på bådene, som gode naboer, der kommer for at sige hej. Nogle gange skubber hvalmoren sin unge hen imod dig, som om hun introducerer jer for hinanden. Det er et utroligt øjeblik. Du kan række hånden ud og røre ved dem. Deres hud er blød og glat som vådt gummi, men på en god måde. Det er som at røre ved en våd sky. Det er en forbindelse, en tillid og et magisk øjeblik. Det er som, når Danmark vinder VM i fodbold. Det er et øjeblik, du aldrig vil glemme. Dette er hjertet af Hoyo de Libre-lagunen. Det er en gave til alle rejsende. Det er et naturvidunder, der fortjener evigt bifald. At møde hvaler i Guerrero Negro er en helt særlig oplevelse. Her lærer du at være tålmodig med naturen, lige som den er. Tidligt om morgenen samles folk for at vente på bådene. Fotografer, familier, forskere og bare modige mennesker. Alle er her på grund af kærligheden til hvaler. For at møde en hval skal du have tålmodighed. Den slags tålmodighed, som kun erfarne fiskere forstår. Hvalerne er hovedpersonerne. Du skal vente, flyde på vandet og lytte. Mens du venter, hører du vinden, havfuglene og lagunens hjerte. Som at vugge i en vugge. Øjeblikket, hvor du møder en hval, er en sand glæde. Alle holder vejret af forundring, glemmer nogle gange endda at filme. Det er som at score et mål i de sidste minutter af kampen. Et kæmpe hoved kommer op af vandet, øjnene kigger lige ind i din sjæl. Denne oplevelse beroliger dig og forbinder dig med naturens mægtige og ældgamle kraft. I det øjeblik bliver alle på båden et. Dette mirakel forbinder fremmede. Du får lyst til at klappe af hvalen, og alle bliver venner. Alle vender tilbage med dyb respekt for naturen og minder, der vil vare hele livet. Efter en hel dag på havet, eller hårdt arbejde i saltminen, vil I helt sikkert gerne hvile jer. I Guerrero Negro er alt enkelt og naturligt. De lokale moteller er rene, behagelige som jeres eget hjem. Som for eksempel Hotel Don Gus eller Malarimo. De vil tage sig af jer som et familiemedlem. Maden er altid frisk her, især fisk og skaldyr, fanget direkte fra havet. De bedste fisketacos skal man lede efter ved gadeboderne, eller rejer-tacos er også meget lækre. Alt er friskt, varmt, tilberedt direkte foran jer. Det er enkel mad, men tilberedt med sjæl. Aftenen er stille og rolig her. Byen går tidligt i seng. Lokale og turister samles på caféer og restauranter, hvilket skaber en hyggelig atmosfære, som i en lille landsby. Folk hilser på hinanden, deler historier og oplevelser. Livet her flyder langsomt og fredeligt. Det er en dejlig forandring fra det travle storbyliv. Venskab og forbindelser her, ligesom hvaler og salt, går altid hånd i hånd. Nogle gange gemmer de smukkeste ting sig i de små detaljer. I Guerrero Negro skal du stoppe op, tage dig tid og kigge godt efter alt omkring dig. Se på de kubiske saltkrystaller, der glitrer som små diamanter i solen. Det er som en smykkebutik, men udendørs. Spor fra salthøstmaskiner strækker sig kilometer efter kilometer og skaber en naturlig kunst, der ligner et maleri af et eller andet. Sandet i ørkenen her er næsten uberørt. Spor fra firben og insekter fortæller historier som en hemmelig dagbog over det store landskab. Kaktusens torne og ørkenplanterne har tilpasset sig godt til det barske, men charmerende miljø. Her er den!
Mexikos skønhed. Sollyset her er også usædvanligt. Ved middagstid er det skarpt og lyst, og ved solopgang og solnedgang gyldent som et levende maleri, Portinari kunne have malet. Sollyset, der rammer saltkrystallerne og sandet, eller lyset, der reflekteres fra en valg, der sprøjter vand, er et fantastisk syn, som et naturligt fyrværkeri. At observere disse små detaljer gør din rejse mere fuldendt og åbner en ny verden af opdagelser. Her ser du ikke kun landskabet med øjnene, men du føler, rører og oplever det med alle dine sanser. Det er en dyb oplevelse, som at svømme i en flod. Når solen begynder at gå ned, er det tid til at tage ud til sandklitterne tæt på byen. Den gyldne time lige før solnedgang er det bedste tidspunkt. Sandet skinner som guld, og skyggerne er lange og smukke. Det kan være lidt hårdt at gå op ad klitterne, men udsigten fra toppen er helt fantastisk. På den ene side ser du byen og saltsøerne, og på den anden den uendelige ørken. Her er så stille. Du hører kun vinden. Sæt dig i sandet og se himlens farver skifte. Dette er et virkelig stille øjeblik. En særlig tid, hvor du føler, at hele verden kun er din. Klitterne er et vidunderligt sted at tænke over alt det, du har set og følt i løbet af dagen. Næste morgen vil dine fodspor være væk. Det er en påmindelse om naturens konstante forandring, som Heraklit sagde. Alt flyder. Det er roen og ånden i Guerrero Negro. Vil du gerne vide, hvordan du får mest ud af dit besøg i Guerrero Negro? Her er et par tips, der kan gøre din tur uforglemmelig. Timing er vigtigt. Gråvejrene kommer hertil fra slutningen af januar til starten af april. Tag varmt tøj på, for morgenerne er kølige. Til valgsafari anbefaler vi Malarimo, og Marios Tours er også et godt valg. De lokale guider kender lagunen godt og er meget hensynsfulde over for hvalerne. Du kan nemt gå rundt i centrum, men du får brug for en bil for at komme til lagunen og saltværkerne. Nogle veje er ikke asfalterede, så se det som et eventyr og nyd det. Glem ikke at medbringe kontanter, for mange steder tager de kun imod det. Støt den lokale økonomi ved at spise på familiedrevne restauranter, bo på lokale moteller og handle i små butikker. Når du bruger dine penge her, hjælper du samfundet og de lokale. Vær ikke bare en turist, vær en rigtig opdagelsesrejsende. Vær respektfuld, nysgerrig og venlig. Når solen går ned over Stillehavet, bliver himlen et maleri af farver. Guerrero Negro er en stille havneby, hvor du kan finde ro og fred. Her har alt sin egen rytme, tidevandet, årstidernes skiften og folks daglige arbejde på saltmarkerne ved solopgang. Dette er et sted, hvor flid og skønhed mødes, hvor industri og natur lever side om side. Dette er ikke et sted, du finder på de sædvanlige turistruter, og det er netop det, der gør det så specielt. Det er som en skjult skat i Mexico. Jeg kom her for at se hvaler, men det jeg fandt var meget mere. Jeg følte respekt for de lokale, taknemmelighed for deres arbejde i saltindustrien og kærlighed til denne ørkens stille skønhed. Guerrero Negro vil vinde dit hjerte. Den vil omfavne din sjæl. En valmor og hendes kald. Smagen af en perfekt taco. Vinden, der former sandklitterne i ørkenen. Når solen går ned, lover jeg at vende tilbage hertil igen. Nogle steder vil få dig til at tænke. Guerrero Negro er hjertet, der slår i Baja California. Den vil altid være her, ventende på saltet, ventende på, at hvalerne vender tilbage, ventende på solopgangen og solnedgangen i dette vilde og smukke land. Hvis du kunne lide denne video, så giv den venligst et like, abonner og tryk på klokken for at få besked om nye videoer.